Goddag og velkommen til verdensklasse. I dag finder jeg alle mulige mennesker fra hele verden. I dag er vi kommet til Tyskland, hvor jeg har fundet Valde Bolledej. Valde Bolledej. Goddag. Goddag, velkommen til showet. Ja, tak. Hvad laver du så til derovre, de tyskere? Jamen, jeg er jo pilot. Jeg flyver i Europa. Er du pilot? Ja, men Har jeg du flyver også over Europa. Men så flyver jeg også til Filippinerne. Okay. Men ja, der hvor jeg sidst fløj hen, det var Sverige. Sverige, okay. Det er altså nydeligt. Jeg ved ikke om at flyve, fordi jeg er bondemand og kun arbejder på det her show. Ja. Okay. Ja, Okay, ja. jeg er sgu bondemand. Nå, men hvor bor du så? Jeg bor i Danmark. I Danmark, men du er tysker. Ja. Prøver du at overtage igen? Nej. Det er sgu trist. Ja. Så ja. Men Men laver du så i din fritid? hvad laver min fritid? Ja. Men jeg kan godt lide at bowle. Kan du godt lide bogle? Ja, jeg kan godt lide bowle. Det er fandme også nydeligt. Ja, bowle, det er bare sådan en tilfredsstillende følelse, når man og så rammer den bare alle kejlerne. Ja. Ja. Men og så ja, det gør jeg sådan 2 gange om ugen, cirka. 2 gange om ugen? Okay. Ja. Men Hvor god er du så i bowling? jeg er lort. Ja. Jeg er lort. Nå, men var der mere? Nej. Nå, så vil jeg smutte. Ja, det er sgu også i orden. Jeg skal også tilbage på undergården. Vi ses. Ses på nu. Og det var endnu et show af verdens idioter.